Vi befinder os foran et specielt og historisk sted. Det er her bag ved mig, at henrettelserne af et større antal danskere fandt sted efter 2. verdenskrig. Og i dag er det 75 år siden, at politiet fik en særlig rolle i forbindelse med henrettelserne. Men fortællingen starter her. Vi står foran Højesteret, hvor de endelige domme faldt i forbindelse med henrettelserne. Det var her, at de henrettede bedømt på baggrund af særlig landsforræderisk virksomhed, stikkeri og terrordrab. Nogle af de berømte sager, som ligesom ligger inden for dødsdommene, det er for eksempel Petergruppen. Det er en gruppe af terrorister, som blev sat sammen på tysk foranledning og som begik et stort antal terrordrab i Danmark. Henrettelserne fandt sted i Undalslund, der ligger imellem Skive og Viborg, og så fandt de sted det sted, hvor vi begyndte vores udsendelse. Nemlig her på Christiania, der på det tidspunkt, hvor henrettelserne fandt sted, var militærets område. Og man byggede et særligt skur, det omtales som skydeskuret. Og i det skur, der fandt henrettelserne sted. Det var en form for porte, som man åbnede op, og så bandt man den, der skulle henrettes, til væggen af skuret. Der var der et problem, og det var, at ingen ville foretage henrettelserne. Det er sådan, at man havde både militæret i spil, man havde modstandsbevægelsen i spil, og man havde politiet i spil. Militæret modsatte sig at varetage henrettelserne. Modstandsbevægelsen var egentlig interesseret i det, men det var sådan, at man ville have statsmagten til at stå for henrettelserne. Og derfor ender det med at blive politiet, som kommer til at stå for henrettelserne af de dødsdømte. Der er en stor modstand i politiforeningerne i forhold til at varetage opgaven, mens andre stiller sig måske mere positivt i forhold til det. Men grundlæggende kan man sige, at der er en betydelig frustration og også bekymring i forhold til, at det er politiet, der skal varetage opgaven, når vi ser det i hvert fald internt fra politiets side. En henrettelse foregik på den måde, at den dødsdømte blev ført hen til skuret og bundet til skurets væg, og det med armene ud fra sig. Derefter så fik den dødsdømte påført en hætte, så vedkommende ikke kunne se ud på de politifolk, der stod foran ham. Og der blev placeret en skydeskive på vedkommendes bryst. Den skydeskive hed et sigtepunkt. Og foran vedkommende, den dødsdømte, der stod der så 10 politifolk. Vi skød alle samtidig. I dag ved jeg ikke, hvad jeg sigtede på, men den dømte faldt øjeblikkeligt sammen i rebene. Jeg husker, at det var som om, der foldede sig en kæmpe stor rød blomst ud på fangernes bryst, og så fossede blodet ud. Alle henrettede havde blødt voldsomt, og der var utrolig meget blod på væggen og på jorden. Jeg er sikker på, at alle døde med det samme. Når man ser på begivenheden i dag, ser på henrettelserne i dag, og ser det med politiets øjne, så vil jeg sige, at der er noget uforløst over det. Der er den her tavshed, som har rådet hele tiden, og som vel på en eller anden måde stadigvæk råder nærmest. Altså, det er noget, man ikke taler om, det er noget, man ikke har diskuteret. Så hele historien omkring henrettelserne har et uforløst præg, som varer helt op til vores tid.